Hey, den sidder på panden. Hvordan ved den, hvor min næse sidder, og hvor er det der? Ej, på den der hej nu. Eller de der tænder. Prøv det var fyr. Den filmer det. Jeg har allerede bøjt på. Det har du ikke foran. Har du lidt kysset? Må jeg se? Hov. Ej. Ej, okay. Det er jo næsten. Bling bling tænder. Jeg har det! Hey, her. Kan ikke skubbe det væk. Tag briller. Ej, prøv den der halvdel der. Ej, det passer overhovedet ikke sammen. Prøv at tage det der store hoved. Det der? Hej. Jeg er the king. Hey, hvor blev den af? Bling bling og blær. Er der flere? Ja, der er også nogle her. Hey, lige prøv at grise næsen. Men når det kommer ind på YouTube, at det sukker. Se. Ej, du tænder. Ej, prøv denne her. Ja, dog her. Oh my god. Ej, hvor er det fedt. Ej, prøv til den. Nej, det er lige Tag den der. den der. Nej. Chakarata kumbala. Den der. Over. Den over. Sharaha. Hej. Hej. Gør sådan her. Ha. Arr. Ej. Hele skærmen. Okay, det er nok. Jeg vil det. Charlotte. Jeg ved ikke, hvad man siger lyd. Jeg er Robert. Hey, på den der. Okay. Det er en gammel film. Prøv den der. Den er ikke brugt. Der rykker den så. Ej, det var hyggeligt. Nej, hvor er det hyggeligt. Det er det, man skal sidde og gøre om aftenen. Ej, hvor uhyggeligt. Så spøgelset der, når jeg lige sådan rykker. Så spøgelset i dig. Hej! Nej, jeg skal sgu ikke. Heller har du flere? Ja. Pause. Ja, det er lidt tryghed. Så lad lige være. Okay. Start. Ja. Og så skal du lige tage den ned, den der. Hvilken en? Den der, det du kan bare lige flytte den ned. Ja. Det er det. Prøv at gøre det skiller. Ej, man kan se bøjlen. Jeg kan ikke finde dit hoved. Den kunne lige. Og jeg holder til. Det skal være inde i den der firkant. På løven. Ej. Det var smisker. Den er sej. Og så et bulldog. Du er ikke inde i den, Anna. Det var jeg. Så er der ikke flere. Jo,
Jo, der er lige en til. Lige se denne her. Oh my god, I'm so sexy and hot. Hey, hvor kan ikke i stemme? Den har ikke en tunge. Oh my god. Jeg er for lækker. Hej YouTube! Woo! Hej, jeg er en engel, og jeg lige nu bliver interviewet af danskere på borgen eller på jorden. Lige nu er jeg på Mars. Ja, sejt. Ja, jeg er det gamle maleri. Det er en pengeseddel. Jeg mener pengeseddel, men jeg er også på malerier. Jeg elsker at glæde folk med at putte dem i min lomme, og nogen slikker. Farlig, hey. Gør sådan, at man tænder det. Det hjælper ikke noget. Og munden er nej, jeg skal lige sige noget. Og hvis I kommer efter mig, så kan jeg love jer for, at jeres liv bliver dårligt. Det er nej. I er lige ude. Jeg er en glad kat. Jeg elsker dig. Jeg er en tegning. Jeg skal lige have en tegning, Peter. Jeg er en tegning glad. Jeg er en tegning glad. Jeg er en glad tegning. Jeg er en glad sukker. Eller dukkesok. Dukkesok. Jeg er en glad lille dukkesok. Så er det færdigt. Slut.